Ja, hvad er det, man siger, Julie? Man siger, at et år på efterskole, det er det samme som 7 år i folkeskolen. Ja. Og passer det? Det synes jeg, det gør. 100%. Men nu min dansk lærer også min håndboldtræner, selvom jeg var sådan rigtig tæt sådan connected med dem, føler rigtig sådan, at de bliver sådan en andens far eller sådan noget. Folk synes bare, det er bare fedt at være der. Ja, ja, det er bare fedt at være til team. Mm. Det ved jeg ikke, om det, jeg havde det så meget sådan i folkeskolen. Nej. Ikke måske nej på min vej, men okay. Det havde jeg ikke. Sådan, jeg synes ikke, det var lige så fedt at komme til dansk og tysk og engelsk. Det er sådan en fed måde at leve på, men bygger nogle gode venskaber op på en anden måde. Og så det der med, at man sådan kan blande sporten ind i hverdagen, det er ret fedt. Ja, det med sporten ind i hverdagen, det er virkelig fedt, at det sådan også er lærerne og alle dem, man er omkring, bare har forståelse for, at det er det, man brænder 100% for. Så man bliver bare støttet i det fra alle, der er der. Jeg synes ikke, der har været noget problem sådan at være væk hjemmefra. Jeg synes, man vender sig hurtigt til sådan. Men også bare fordi, man er omringet sådan, om nogen, man er så tætte med, så det føles lidt som familie. Ja, man rykker egentlig bare sit hjem herned. Altså, og især når man bor i husene, så føler man bare, at altså, det er her, man sådan rigtigt bor, og så er man bare hjemme på besøg. Rigtigt. Ja, det er sådan ens base. Ja, jeg har udviklet mig personligt rigtig meget. Sådan, jeg føler i hvert fald, at jeg er blevet meget mere moden. Når man bor sådan, så mange sammen og på værelser med andre, og både drenge og piger, jamen, så bliver man bliver udfordret, vil jeg kalde det. Altså på alle måder, sådan, så der er ikke et eller andet, man ligesom misser i sådan dannelsen, tror jeg. Ja, men er nødt til at give plads til alle. Ja. Altså folk bliver træt af en, hvis man bare skriger hele tiden. Ja, ja og planlægge sin tid. Det har jeg i hvert fald lært meget af. Altså man skal jo selv komme til tiden hele tiden, sørge for at holde sig selv, sørge for at man er klar. Og hvis man så har lyst til, som du ved, at lave noget om aftenen, så skal man også have tid til det. Altså så kan man ikke bare være sådan et, ah, den er dansk omgang. Ja, præcis. Men altså vi lever også meget skematisk hernede sådan. Men det er rart, fordi det giver lidt mere sådan ro. Altså man ved, hvad man skal, og hvornår man skal gøre tingene. Jeg er i hvert fald, altså, vasket mit tøj et par gange også, så det er jeg blevet ret god til nu. Et nok 1000 gange federe år, ja, end man nogensinde, altså man kan forestille sig. Altså, men når oplever så meget mere. Ja, hele tiden. Mm. Også nu. Hallo. Så alle oplevelserne, det er bare maksimalt fedt. Så hvis du er i tvivl, så helt klart bare spørg. Ja, bare gør det.